På Tvis Skole drømmer vi om, at skolen skal være et sted, hvor både børn og voksne føler sig hjemme. Et sted, hvor vi sammen bygger på 3 vigtige værdier: fællesskab, tryghed og udvikling. Fællesskab handler hos os om at være der for hinanden. Det er i de små møder, i hilsnerne på gangen og samarbejdet i klasserne, at fællesskabet vokser, hvor alle føler sig set, hørt og inkluderet. Tryghed er noget, vi værner om. Vi ønsker, at alle børn skal føle sig velkomne og trygge fra det øjeblik, de træder ind ad døren. Når man føler sig tryg, tør man være sig selv, tage chancer og lære sine fejl. Udvikling betyder, at vi hele tiden er på vej sammen. Vi tror på, at man aldrig bliver færdig med at lære. Og derfor opmuntrer vi vores elever til at være nysgerrige, stille spørgsmål og finde deres egne veje. Hos os er det okay at tage små skridt, for det er ofte de små fremskridt, der gør den store forskel. Vores vision er enkel. Vi vil skabe trygge fællesskaber, hvor alle børn får mulighed for at udvikle sig både fagligt, socialt og personligt.